Are the girls ready? Ja. No. Here. Ja. Hier. Hast du? Dos. Ja. Alles okay. Okay, Nicke. Er det rigtigt? Ja. Proč nejde voda? Ty to vrátí. Vi kører igen. Moment. Ja, ja. Det var fordi, der var ikke noget, jeg synes ikke, der kommer ikke noget vand. Nå, det gjorde du i dag, men det tager jo bare et stykke tid. Ja, ja, men jeg er også derfor lidt efter der var sne. Ja, ja. Nemá tam. Han meget mere. Hallo. Jo. Vybrít to? No to je dobrý. Trošku ne, nemusíš to vidět. Ja, det kan godt være, it's okay, it's okay, Okay. it's okay. Ja, ja, men when I stop the engine, the pump stops. Kurva, nedala pecku. Dala pecku. Kurva, jedz. Ty má se rozsvítil, vole. 3000 voltů. Vi har det på film. Det har vi. Okay, finish today. Dáš, jo. Ignition okay? Jo. Okay. Nej, det var strømmen, han fik stået af helvede til det, og der kom vand op på håndtaget. Nej, for helvede, mand. Han fik det stået af helvede. Nå, men så kan han godt gå i byen. Kom han i stedet, tror du? Ty vole, jak mi to pustilo vodu na ruku. Je to probilo, že jo? Så er de vel klar til at gå i byen nu?